Nå, Martin, skal du stå i mål i morgen? Jeg ved det ikke. Rune havde lidt små problemer, så jeg blev testet. Nej, det var bare fordi jeg lige skulle vise, hvordan man redder bolden i Danmark. Right. I morgen er det kamp mod Bryne. Du kender kanskje ikke så godt til det rivaleriet, som har vært tidligere? Nej, det gør jeg faktisk helt ærligt ikke. Jeg kender det til det, at vi spillede en enkelt træningsmatch mod dem. Men jeg ved også, at træningsmatch og rigtige kampe, det er to forskellige ting, så det bliver en svær kamp. Ja, for det er jo et lag, som har gjort det bra til nå. Det har du fått med deg. Ja, bestemt. Men der er jo nogle gamle lagkammerater der, som du kanskje husker igen. Jo, bestemt. Ja. Jeg glæder mig til at skulle møde dem. De har gjort det bra, så det skal nok blive en tough match. Ja, tak. Mye dårlig forskjell.